Halløj og velkommen til. Jeg har simpelthen lige fået en gave igen af den gode sejleren. Der har lige fået The Rap. Tusind tak for det. Det kan jeg faktisk meget godt lide. I dag der spiller vi sammen med Jesper og Sagi. Og vi spiller nogle normale games, og det var sådan, at jeg, ja, bottede rundt og stadig gjorde det godt i nogle games. Blandt fik vi et 0 kill, eller jeg fik 0 kill win, fordi jeg er så god. Og så fik jeg også et win med lidt flere, jeg kan ikke huske, hvor mange det var. 15-16 stykker eller sådan noget. Så det er jo udmærket. Jeg læser folk, og jeg har pegget mig selv, og alt muligt, det er skide godt. Så det får jeg nogle clips af her. Men lige en sidste ting, inden vi går i gang med videoen. Både køne ind i iShoppen, så er det super, super, super dejligt. Så kan I blandt andet købe den her. Nej, ikke den. Ham her. Som jeg var rigtig tæt. Jeg var lige ved at købe ham selv. Jeg tænkte, ham skulle jeg da lige have. Så kom Sejler mig i forkøbet og købte ham til mig. Så der sparer jeg de V-Bucks. Kan jeg købe et andet skin en anden gang. Så ja, tusind tak. Det var virkelig sjovt. Jeg var sådan, altså, jeg var næsten lige ved at trykke på knappen selv. Og så, så popper den her op. Nå, men mange tak. Lad os komme i gang. Og du har et våben i hånden. Okay. Ja. Hvor det er der secret skin, det der. Ja. Den grønne style. Jeg tænker, den rocker jeg med. Har du så fået købt noget i dag? Jeg har købt nogle af mine egne julegaver, hvis det tæller. Du julegaver til dig selv? Nej, men det er fordi, at mine forældre er rigtig dårlige. Sådan, de vil ikke, hvad jeg ønsker mig mere, og så ønskede jeg mig lige noget, og så vil de gerne have, lige fandt det sådan på Black Fridays. Så, ja. Men jeg siger ikke, hvad det er, fordi jeg må ikke sige, hvad jeg får i julegave. Så vi lader, som om jeg ikke ved det. Og så når jeg får det juleaften, så er sådan, ej, hvordan vidste de det? Og så, ja, den klassiske. Der var noget, du glemmer det, Mester Klæbejern. Ja, men jeg ved godt, ja, det glemmer jeg ikke. Jeg var endnu mere utålmodig i køen. Jeg kom ind, jeg skulle bare se, om der var sådan nogle høretelefoner, ikke? Så er der 4 minutters kø. Jeg er ret enig igen på, i en kø. 4 minutter? Åh, ja. Det er også voldsomt. Niks, om jeg skal sidde 4 minutter i kø. Tak, jeg vidste du godt, der er hemmelige kister. Nej. Ude ved sandet. Ja, du kan grave ligesom ved sattekister. Det skal du lige ud og prøve. Sådan der er sådan nogle, ja, det er sådan lidt tilfældigt, hvor man... Der, det er ikke 100% spawn rate. Ja. Nå, det er de. Yep. Er det gode kister? Nej, det er lort, men Men den kan jeg godt bruge, den der, så det er fint. Okay, der var også shit at sige. Ja, du skal have en grøn SMG. Der er jo sådan en, hvad hedder det, pirat-loot. Man må kun tage dit chest i sandet. Faktisk ikke en dårlig idé. Problemet er, at de er kun her, er jeg ret sikker på. Jeg mener ikke, de er langs sandet andre steder. Så kan man tage en båd, og så kan man sådan sejle rundt til øerne. Oh, we are getting in. Nej. Jeg sender os helt ind, er klar? Okay. Ja. Vi røg igen. Er der nok en her? Sådan. Det er ikke dig. Han er løbet ham her. Han er død. Ja. Og der er et andet hold også, okay. Det er ja, de andre er stået på at spamme. Åh, ja. Der er en af mig. Yikes. Det er... Jeg kan godt lide, at nu kan res mig derfra. Ja, det er skide godt. Han er løbet, han har 20 HP om den sidste der. Ja. Never mind. Det gik jo for rygende, det der. Nej. Okay. Jeg reddede båden, dreng. Nej, den røg igen. Fuck. Ej, han har sat en trap. Han er low. Han er død. Nice. Jamen, Shaggy, du skal jo hele teammate sig dig selv til din challenge. Jeg har taget min challenge. Nå, okay. Han er på 37 skjold. Han har også en big pump. Han er 60 ved. Han er nok. Der er en tilbage, tror jeg. 60 ved ham lige tilbage. Jamen, det er en big pump. Der er en tilbage. Anden er død. Very nice. Der var den flopper, jeg har let efter hele spillet. Nå, jeg kan også have med. Jeg burde kunne emote hele tiden. Så jeg bare kigger på Sagi, og du er lige ind i mit sigtekorn. Stiger konkurrence fra nu af. Ej, du blinkede. Du tabte. Ah,
det ikke, når du snilt kommer og siger, når jeg ikke kan se mine egne øjne? Nej, jeg kan ikke se mine det. Så får man point, hvis man spiller med venner, og hvis man racer folk, og hvis man healer folk med bandagegun, som du var så dygtig at gøre. Åh, det skal heales. Men, hvor mange point er man på? Hvor kan man sige? AutumnQueenQuest.fortnite.com. Vi er på 990 millioner. Og der er 2 dage tilbage. Og jeg tror, der var 4 dage, at den startede, eller ikke? Det jeg tænker, det er, at den, når det så ikke lykkes, så kommer den nok i itemshoppen. Nå, får man den, hvis der man klarer det inden? Altså, hvis de er, så får alle, der har deltaget, de får det der gratis der. Drenge, vi lader læse, vi finder en bandagegun, og så skal vi kratte hjemme bare hele, du. Jeg skal bare stå i sløbi, og så i zonen, og så bare hele hinanden med en bandagegun. Jeg liller. Ja, okay, det tror jeg ikke, han kan måle sig med. Ej. Jespers penis er større end hans penis. Lige lidt større penis. Så Jesper, jeg siger ikke, at min RPG er større end din RPG. Men, eller penis, men det er den lidt. Ja. Det er ikke RPG. Simpelthen. Jeg har ingen af dem, der stadig virker. Men. Skal jeg have en af jer til at stå ned på jorden. Og være klar til at pick mig op. Sådan ligesom når man er nok. Nå. Så er man på skulderen. Så skal jeg kralde imod flyve. Jeg kan høre nogen i både, så det går, at det ikke er et tidspunkt. Ja, det er et dårligt tidspunkt. Okay. Sådan der. Og så kan, du bare kigge op mod munden, og så bare yeet mig. What? Nej, nej, nej. What the heck? Hvad så, drenge? Der rører sake. Og jeg, det er kæder, jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom ud af det her. Det... Efter ham! Nå, nej, jeg tror... Men, ja, ja, er, rocket ride. Okay, jeg kom... Det er rigtig dumt, jeg ikke husker, hvordan jeg kom ud af det her. Der kunne det godt være, at I... What? Den skød ikke. Jo, I skal smadre skraldespand, det er sådan der. Jeg skal efter Saki. Saki, jeg kommer efter dig. Saki, jeg kommer efter dig. Okay, jeg smadrer skraldespand. Det kunne godt være, jeg skulle lande i vandet, bare lige sådan, ikke skal ud og rest mig. Okay. Jeg lander, jeg har mig ikke vandet. Fuck, nej! Jeg har smadret skraldespand. Yes. Yep. Jesper, det er ikke sikkert, du når os. Langt væk er du. Og derovre. Ja, det tror jeg godt, jeg har stadig et minut til mit kort. Ej, på selv det loot, der ligger her, drenge. Ej, der er ikke noget af mit loot, du kunne bruge. Nej, faktisk ikke. Det er dårlige nyheder. Du skal tage fall damage igen. Vi skal jo have point. Vi skal have points. Så nokker du bare mine minis igen. Det der får vi lige 50 point der, ikke? Det er næsten... Næsten 2,5 milliard. Ja, det er... Ja, jeg har ingen liv. Du kan have begge mig selv. Det er lort. Men ja, det er der lige nu. Det er rigtig uheldigt, faktisk. Jeg får min væg først, faktisk. Han er død. Nice. Han vil meget gerne fat i mig, efter jeg har plejet mig selv. Jeg kan godt forstå ham. Han blev virkelig aggro for at komme ind til dig. Ja, det gør han. Det er anden gang, det der kønne nu. Jeg vil have ham. Nu går jeg bare i hovedet på ham, men så må jeg dø sig selv også. Det fortjener jeg også. Jeg ved ikke, hvor er han, men vi har noget. Sådan. 1, 2, 3! Nå, jeg får det godt zone. Nej, det er ikke lige tænkt over. Der er et hold deroppe, og de fejler. Jesper, tag den her. Jeg tror, det er for det bedste. Vil du have den anden, eller skal bare køre double rocket? Dem må du gerne beholde, men jeg tænker bare, at jeg skal lige holde mig fra RPG i lige lille tid. Okay, god idé. Ja. For double er nok en op på noget øst. Han har ikke noget skold om der. Der er en nede low. Jeg har ikke noget shield nogen af os. Oh. Den er vundet. Jeg er den med, jeg kan prøve at tage, men... Der ved jeg være. Han er en knocked up, en knocked. Nice. I think that might be our chance så to get up. Så skal vi bare fuld op. En skaldet her. Nice. Ja, jeg har slået sig også, men han har skjoldt ham der. Bare knocket. Sådan. Der er en tilbage, hvor han sidder han helt dernede. En der wrist, eller nok lige først om. Jeg har ikke nogen mad. Nej, det er... Hvor er han så ridset eller noget? Nå, okay, skide godt. Jeg så, han kravlede derind, så jeg tænkte, anden gemmer han til. Nul kills til kønne, lo.
Der tjekker jeg lige, hvor mange points vi fået. Okay, så vi var på 980 millioner 40, ikke? Ja. 1 milliard er nu rundet. Sådan. Det takket var det. Værre os. Ja. Selv tak. Yeah. 10 pro på deres side af, de har. Hej, gør yeah. De har ingen mat. De havde ikke alt skjort. Det op. Og så siger Køn, at jeg ikke skal bygge den væg, de sprayer på, så nokker han en. Ja, og så får jeg ikke kældet for helvede. Køn, der gjorde, så vi kunne pushe dem. Ja, det var, det var mig, der vandt. Det var mig, der vandt spillet, drenge. Godt ja. Gjort, Køn. Tak. 0 kills, det er bare tal. Det er nemlig bare tal. I det her tilfælde var det så tallet 0, men... Kan vi kick ham der? Så var den første RPG, der rammer du dig selv, ikke? Men så den anden RPG. Ja, det er rigtigt. Der rammer jeg mig selv og den anden. Så det er... Ja, ja. Der var også en nede i corner, der var ramt 20 hvid. Det var to, yeah. Mand. Det er en nok. Sådan. Kæft, en laser! Nok to. Ja. Nok en, ja. Nice. En skaldet, en nok. Fed. Sådan. Jamen, der... efter det tal 0, det er. Jamen, det var slet det, jeg skulle sige. Der er min RPG. Så er der bare en, der kommer grundende. Oh shit, der er flere. Flere. En er low, en død. Han døde insta. Han må nok aldrig. Ja. Kan du lige komme frem med det her fra busken af? My ish. Thank you. Thank you. Det er et vækstshjælp, der ligger der. Kom igen, mate. Hej, jeg skulle have haft en gun. Ej, så har du... Fuck! Big joint. Så siger jeg, skulle have haft en gun, så hører jeg bare kønne tage alle sammen. Bottom, bam. Så tænker jeg, du vil hive ham tilbage, og så nakker du bare big shieldet. Same. Ja, det er det samme. Der er nogen derinde. Jeg har noget til dig. AMC Lukings. Hvad har du fundet? Jeg har fundet... Okay, så er jeg med Jesper den her gang. Okay, ja. Har du rockets? Og big shield. Du er den jeg jonkede fra dig før. Giv lige en rocket. Black Knight han. Black Knight han er ham. Nede i busken han har en sniper. Ja. Hvilken busk? En nede under broen. Jo han er nede i vandet. Hold op, han skulle edit ikke langsomt. Han er nok han nede under broen der. Lasers det. Der er også nogle andre over på pladsen dag, der skyder lidt på mig. Der kommer et helt andet hold over mig. Han sidder sådan lige inde syd. De sidder og risser den boks der. Han døde ham. Ui, 200. Sådan. Der er nok noget. En knocked. Åh, der kommer bare lidt rocket. What the heck? Er der en knocked dog? Jeg trapper ham. En knocked. Trap. Hvor mange er der her endnu? Ingen idé. Han er low. En low her. Yeah. Knocked. Nice, der er en anden der bygger op. Der er to andre, der bygger op. Bruger lige en mini. Han er lige omkring dig, så ikke ham der. Han er ramt. Han er ikke med skjold. Han er død. Nice. En ramt 110, et no skin. Og jeg vil læse her af de andre også. Knocker en no. Nice. En knocked. Ja. Yeah. En low, gold trooper. Nice. Yeah. Der er to nede syd i en træboks. Og han har ramt to gange, han er cracked. Han nok. Giv mig af, jeg skulle... Nej, det havde han ingenting af. Okay. Thank you. Og de kan godt lide at spray. Det kan de. Ej, hvor de sidder godt. Ej, de sidder meget hyggeligt der. Yep. Det er som om det er anden gang i træk, vi bare har et hold, der bare sidder. Ja, lidt. Og de har nades. Det er skide. Vi skal ikke hjælp. Jeg er nok en op. Sådan. Helt op til højre. Ja. Yeah. Tilbage. En tilbage. I'm getting in. Luk mig ind, astronaut, man. Han er skaldet. Han er trap. Han er død. Åh, det gik hurtigt derovre, der var der bare tre. Jeg fik kills den her gang, drenge. Ikke hvad, jeg godt nok ikke. Jeg så Kønnes rolle den her gang. Hvad fik jeg med? Jeg startede virkelig sløvt ud, men jeg blev nok i starten. Jeg fik 16 kills og 9 assists. Okay, jeg kan ikke se, hvad jeg fik.
Vel nice. Der står 0. Jeg forstår ikke, hvordan vi vinder de der games, hvor de bare har rockets og nades og sidder på hang. Men der er altid kønne, der lige får et godt snipe, og så vender det. Det er derfor, jeg skal have en snipe, og ikke have en RPG, tror jeg. Yep. Okay. Nej, du ved at høre det ham der. Okay. Nej, der kom Cylon. Nej. Jeg hørte en, der kom og landede, og så var jeg sådan lidt af sent, du lander. Men så var der en pump, der åbnede en chest, og den samlede ikke op, så modellen og bare skyde med det samme. Åh. En low. Den er fik mig. Kommer der en anden en også? Der er en mere. Hvad sker der? Oh, jeg ramte to af dem sådan virkelig meget, og så også den tredje, men han blev så ramt af den ene nade. Nah, vi tabte to af de der siphon ting. Nå, jeg tænkte mere sådan i squat, ja. Sådan jeg joiner. Wow, ja. Bare lige på det til at lyde som om, at ja, men the win factor, det er simpelthen, det er mig. Squat, hvor er vi? Lige efter kønne joinet. Og jeg pakkede sig selv. Fik 0 kills. Der var der faktisk ikke bag. Ja, der er masser af kills rundt bagefter, ja, det er det. Der er ikke noget værre end at selv være hernede, og så skal op af vandfaldet, og så er der nogen, der står heroppe og bare holder dem. Der er ikke noget værre end at hoppe ned fra det vandfald, og så har ens teammate prøver at kone alt dernede. Det kender ikke noget til. Nej. Simpelthen ikke. Aldrig sket før. Over. Det er en nok. Kæmpe nice. Laser. Skal bare lige have en mat. Alle er døde. Alle? Nej, der er en. Jeg synes, jeg hører en. Ja, jeg synes, jeg hører en, ja. Der er to mand her, tror jeg. Han løb ind i din trap. Han løb ind i trap. Oh my god. Prøv at spise ham. Fisken er ramt 32 skjort. Jeg var pege. Ramte en 71. Fisken er nok. Der er en anden, der går ned low. Der er en, der ved nordvest. Der er en nok, ja. Det var ham. Tag minis. Ind på mig. Han er low. Der er ikke mere skjold. Ja. Han er nok. Nice. Der er en tilbage, what the fuck? Er der stadig en her? Nej, der er en, altså en person tilbage. Nå, en tilbage. Give it. What the heck? Jeg har bare mødt alle. Jeg har 15 kills i alt, står der med min. Mellem de to forskellige steder, sådan lige. Han prøver at komme op. Meget tæt på os. Jeg går ud og sådan, jeg kan fange nogle dåser eller et eller andet. Han er under mig nu. Han prøver at komme op her. Jeg spærrede ham længere ind i tunnelen. Wait, han kom op igennem mit oh shit. Ja, jeg dør her. Så går jeg skulle, så går jeg skal lade mig prøve at fange dåser. Jeg kommer. Hey. Dang it! Jeg tror, han er så god. Dang it! Ej, der prøvede jeg måske lidt meget på at skaffe dåse, så det er lidt uheldigt. Drenge, jeg har fundet sejleren igen. Jeg tror, det er det eneste, jeg har. Han kan rimelig fedt hurtigt sejke med en fiskestang. Men det er også fair nok, fordi man i squats, der er man normalt 4. Så vi har ikke set dem. Vi er blinde. Ja, ja. Det er præcis. Nej, stå hernede med. Og så gå ind i dem herfra. Jeg tror ikke, han gider. Jeg tror ikke, han kan. Hvad er det, I laver? Hvad fanden er der sker? Har de fikset, siger du? Ja. Hvad er det, man kunne? Man døde indtil. Nå, okay. Og det er derfor, du vil se. Nå, okay. Wow. Jeg minis på mig. Fuck. Det bliver et big no herfra. Ej, det er selvfølgelig lidt.
Ham den ene, han er lige kommet ind i chatten, ham der vandt en ved 3 mod os. Han spørger sådan, I er så dårlige, jeg klappede jer, I tror jeg kan troll mig. Ja, okay. Vær nok. Bedste spiller indad. Simpelthen. Og der er nogen, der sidder lige frem. Oj. Oh, jeg fik ham. Blev lige nok. Der er en, der er 30 hvid, ham der er nok mod. Ham der er helt andet boksen er 30 hvid. Bøster lige de to ned. En med derude. Og det var den sidste. Okay. Oh wait, der er en lige her. Svæk det, fuck. Han er slidt nok. Jeg prøver at komme ind i mine bokse. Han med bare spray ind i bok. Ej, jo ikke. Ej, det er du helt tidspunkt time out, det der. Wait. Ja, ja. Der er en der ved mig. Død. Nice. Prøv at kigge op her, Kønne. Der løber en op syd. Men Nå, jeg tænker på sneen. Nå, ja, der løber også en op syd. Op på bakken. Det er fair nok. Men ja, men jeg kan godt se det sniger. Det har det gjort i en uges tid, har det ikke? Jeg har ramt ikke. Oh. Jeg har ramt. Okay, jeg blev one pumpet. Kom ned. Han var ned. Ham der er en 80. Knocket en. Jeg kunne komme igen. Nice. Knocket en til. Det var alle sammen, der. Jamen, jeg nåede også lige kunne lige komme op. Jamen, du var hurtigt ned og hjælp, så det var godt. Jeg ramte ikke noget, men jeg var nede alligevel. Du var nede for Viam. Ja. Kom. Jeg kan ramme 25 hvide. Han er knocked. Nice. Den er givet. Ja, 30 skjold. Han er død. Nå, så er der en tilbage. Hvad skal vi med ham den der gang? Kender vi rød. Stort forsvinding. Nej, de er... Han er lige over nu. Han er lige der. Så vi skal lige tabe, så kan vi få flere i din chat, der kommer ind og siger, hvor er vi dårlige. Du må hellere lige gøre det. Han står og græder. Nej. Åh, du var tæt på no-scope, det der. This is so sad. Jeg er overfra mig på holdet! Pis! Han græder igen! Han græder igen. Han første mig der. Ui! Ja, det er ham. Men han er ikke død. Det har været headshot, synes jeg. Ja, jeg synes altid, når du rammer no-scope, så rammer du altid lige sådan. Jeg rammer altid bare... Det var helt over. Ja. Så skal jeg på den måde. Det er lige meget. Boing. Det skulle lige være der, hvor han har sådan 8 floppers. Han bygger meget nu. Yes. Sådan. Så kan du hoppe videre. Ja. Så mistede du et view. Ja, det er faktisk rigtigt. Et potentielt view. Det er faktisk rigtigt. Det er lidt uheldigt. Ja.